Vi søger naturligvis en kompetent kommunaldirektør, men vi søger også en, der kan trives i et uformelt miljø, en, der kan fokusere, en, der kan være med til at formulere visioner, en, der kan være med til at sætte retning, og samtidig tydeliggøre det i det store perspektiv. I Hedensted Kommune der tror vi på, at fremtidens velfærdssamfund skal udvikles sammen med borgere, sammen med virksomhederne, i fællesskab. Der skal nytænkning til, der skal tænkes anderledes for en moderne kommune på vej ind i 20'erne. I Hedensted Kommune der arbejder vi med vores økonomi under overskriften budget i flerårigt perspektiv. Det går i sin enkelhed ud på, at vi vil sikre, at vi kan levere en stabil velfærd på et højt niveau og sikre en ny udvikling og nye løsninger fremover. Vi har brug for en kommunaldirektør, der kan tage ansvar og som kan gå forrest, som kan identificere og imødekomme de mange forskellige udfordringer, en moderne kommune står overfor. Som ved hjælp af gode relationer til borgere, til virksomheder, til politikere, til medarbejdere, kan være med til at finde løsninger. Det at drive virksomhed i Hedensted Kommune har været godt for os. Vi har været her i mange år og har altid oplevet velvillighed fra kommunens side af. Et af de tidspunkter, hvor vi har haft behov for en hurtig reaktion fra kommunen af, det var efter vores brand 1. januar. Vi skulle vide, have kommunens velsignelse til at komme hurtigt i gang. Fra de rådgivende ingeniører indsender ansøgningen, går der en time og fem minutter, til vi har et svar. Kommunen af, gå bare i gang. Og det ser vi som rigtig, rigtig erhvervsvenligt. Vi er en lille kommune, der sætter en dyd i at gøre tingene anderledes. Fordi vi netop er små, så kan vi være agile, og vi kan sammen med blandt andet vores foreningsliv og de mange lokalsamfund, kan vi få tingene til at spille sammen. Vi arbejder ud fra nogle værdier i stedet for snørklede regler. Det synes vi selv, det fungerer rigtig godt. Jamen man kan sige, at det hele startede ved, at jeg fik en invitation af borgmesteren og kommunaldirektøren, hvor jeg skulle komme til bord med nogle ildsjæle og ligesom sige, hvad er det så, vi vil have igen. Jamen, jeg kan jo fare vild i, hvem jeg skal spørge om lov til det, og paragrafer, hvad siger politiet, og borgerhøringer og lokalplaner. At den del, der er det bare så vigtigt for mig, at det er det, som kommunen tager sig af. Jamen, det har været super, super vigtigt. Og det er det, jeg synes, der har været den helt store force i det her samarbejde. Min nye chef skal både kunne tage førertrøjen og være vandbærer. Vi er flade i vores hierarkiforståelse, og vi er cirkulære i vores tilgang til organisationen. Det betyder, at vi skal kunne lede 360 grader. Driften skal være tydelig i vores strategier, og strategierne skal være synlige i driften. På den måde tror vi på, at vi udvikler os sammen og skaber bevægelse for de mennesker, vi har med at gøre. Vi har klare mål for vores kerneområder, og vi har mange veje at nå derhen. Det betyder, at hvad der er rigtigt her i Daugård, er ikke nødvendigvis rigtigt i Søring. Men vi bevæger os stadigvæk sammen. Derfor er dialogerne på kryds og tværs i organisationen helt centrale. Så vil du tage en 360-graders tur med os og sikre os, at Hedensted bliver ved med at være en fantastisk kommune at arbejde i. Med korte beslutningsveje og højt til loftet. Kan du se dig selv som kaptajnen på vores hold, så ser vi frem til at høre fra dig.